Velkommen til FV15 Sætte Kryds. Folketingsvalgkampen er i gang, og den 18. juni ved vi, hvilke partier vælgerne har stemt ind i Folketinget, og med hvor mange mandater. Og det sidste er jo især interessant. Her på Kanal Hovedstaden, der har vi valgt at sætte fokus på de lokale kandidater under valgkampen i 25 minutters debatprogrammer. I studiet i dag har jeg besøg af Helle Bonnesen, som er folketingskandidat for Konservative, og Pelle Hummelgaard, som er folketingskandidat for Socialdemokraterne, begge opstillet i Københavns Storkreds. Og velkommen til jer begge to. Tak. Inden vi sådan lige begynder på den brede politiske debat, så synes jeg lige, I hver sær skal fortælle, hvad er I, når I ikke er politikere, sådan lidt mere privat? Og Helle, vil du starte? Jeg er mor, jeg er familiemenneske, og jeg nyder at være sammen med min familie. Og så har jeg været i det private erhvervsliv i 20 år. I produktionsvirksomheder. Og så er jeg meget glad for foreningslivet også. Peter? Jamen, jeg er 32 år gammel. Jeg er amerikaner med stort A. Jeg er meget, meget, meget socialt væsen, der elsker at være sammen med venner og bekendte, familie, uanset om man diskuterer politik eller om man går til fodboldkamp ude i Brøndby. Og så er jeg jo dybt interesseret i at rejse og diskutere politik osv. Ja. Så skal vi så i gang med det mere politiske, og der er sådan, at jeg har valgt at tage nogle kernepunkter frem for jer hver, og jeg starter med dig, Helle. Ja. Familierne først. Ja. Hvorfor det? Fordi når familierne fungerer, så fungerer Danmark. Når familierne har ro, så er der ro på fronten, så er der så mange ting, der glider nemmere. Og jeg synes af og til, og faktisk ofte og ofte, at familiens situation bliver lidt trængt. Det kan for eksempel være med skolerne, hvor vi er på vej til muligvis at komme til en heldagsskole, som er et stort indgreb i familiernes tid. Det kan være i økonomien, hvor vi blandt andet udsætter privatfamilier for grundskyld, stigende ejendomsskatter, ejendomsvurderinger, som er lidt en lotteriseddel, som giver en hel utryghed for familieøkonomien. Og det kan også være bare noget så simpelt som at leve trygt og godt i sit lokalmiljø. Ja, Peter, hvad synes du om det? Jamen, jeg deler fuldstændig på alle tænkelige måder ambitionen om familiernes tryghed og familiernes trivsel. Jeg tror i virkeligheden, at en af de ting, der jo har presset mange københavnske familier allermest, siden krisen for alvor rullede ned over os i 2008 og frem, det har jo været usikkerheden på jobmarkedet. Der er mange mennesker, der har oplevet arbejdsløshed. Der er rigtig mange mennesker, som har været i varig beskæftigelse hele deres liv, som lige pludselig har været meget utrygge over den dagpengereform, som blev lavet over, den ramte så meget ved siden af. Jeg synes sagtens, man kan diskutere, og det skal vi hele tiden gøre, omkring både skolereformen osv. Jeg er nu egentlig en stor tilhænger af ideen om en heldagsskole, men er jo også meget optaget af, at det hele bliver implementeret ordentligt, og at lærerne også er ordentligt med i hele sådan gennemførelsen af den grundlæggende idé. Men jeg deler på overskriftplan i hvert fald jo i den grad ambitionen om, at familierne skal kunne være trygge i vores hovedstad. Hvorfor er det et problem med en heldagsskole? Jeg synes, det er et stort indgreb i en helt almindelig families ret til at bestemme over sit eget familieliv og deres egen tid. Det rammer jo for eksempel de familier, som har skifteholdsarbejde, som måske ikke kan være hjemme om aftenen, når børnene har fri. Det rammer måske en arbejdsløs, der i en periode har ekstra tid til at være sammen med sit barn. Hvis vi sætter sådan nogle normer for, at børnene skal være hele dagen i skolen, så er der ikke ret meget tid tilbage. Og vi ser jo også allerede nogle af konsekvenserne på det. Altså for eksempel er der jo en ud af fem børn, der er stoppet med at gå til eftermiddagsaktiviteter i foreningslivet. Og det synes jeg er rigtig, rigtig trist. For det er jo netop foreningslivet, hvor børn får muligheden for at møde andre end dem, de er vant til. Det er jo netop der, hvor de møder andre miljøer og andre venner. Så det barn, der for eksempel har det dårligt eller har det skidt i skolen, får et frirum, når det pludselig kommer over i foreningslivet, og kan have nogle andre sociale relationer. Det er en meget, meget opbyggende del af vores liv. Og det er vi i gang med at pille ved, og det synes jeg er skidt. Og det har du muligvis ret i. Jeg synes bare, jeg hører fra foreningslivet i København i hvert fald, at de får flere og flere medlemmer. Det trækker lidt den anden vej i virkeligheden. Har det noget at gøre med, at børnene måske får lavet deres lektier over skolen og ikke skal hjem og lave det bagefter? De får ikke flere medlemmer. Det er nedadgående. Det er det, de siger, men okay. Ja. Det skal jeg så ikke stille spørgsmål til her.
Hvordan har du det med det der heldagsskole? Jamen jeg har også, altså nu skal vi ikke stå og diskutere, hvem der har læst hvilke undersøgelser og pressehistorier, men jeg har nemlig også hørt den der udmelding fra det københavnske børne- og ungdomsforeningsliv, at de rent faktisk oplever at få flere medlemmer. Og hvis det er tilfældet, så er det jo glædeligt. Altså det kan jo blandt andet have noget at gøre, men jeg har været meget, meget stor tilhænger af, det ved jeg, at det er der nogen, der har været imod osv., men jeg har været meget stor tilhænger af at gøre altså lektielæsning obligatorisk og som en integreret del af skoledagen. Jeg kommer selv fra et hjem, hvor at ingen i min familie og forældre var boglige overhovedet. Og der ville det, for at være helt ærlig, have været en meget, meget stor hjælp både til mig og alle dem, jeg voksede op sammen med, hvis det var en integreret del af skoledagen. Man kunne allerede på et meget tidligt tidspunkt, i takt med at man fik flere og flere lektier for, kunne man se, hvem der ligesom kunne følge med og var forberedt, og hvem der ikke kunne. Og det var mere eller mindre en til en, baseret på, hvilket hjem man kom fra. Så jeg har været en meget stor tilhænger af det, også for at sige, at når børnene har fri, så er de altså fri. Altså når de er hjemme fra skole, så er de fri, så kan de dyrke aktiviteter, så kan de være sammen med deres familie. Og så behøver det ikke at være hovedpinen, der skulle sidde derhjemme sent om aftenen, efter man har spist aftensmad og skulle forsøge at lave morgendagens lektier. Og det er et af de elementer, som jeg i hvert fald har været størst tilhænger af i den nye skoleform og den nye skolemodel. Kan det ikke være en fordel, at børnene har lavet lektier, når de kommer hjem fra skolen? Det kan være en god, rigtig god fordel. Og det er også derfor, vi er tilhængere af, at det skal være et tilbud. Men vi synes ikke, det skal være et krav. Og jeg synes jo ikke, at det er skolen, der skal bestemme, hvornår man skal have fri. Jeg synes, det er familierne, der skal bestemme selv over deres egen tid, hvornår de har fri, hvornår der er lektier, hvornår der er tid til venner, hvornår der er tid til at spille fodbold og alle de andre ting. Og så har vi jo også set i Norge, at det ikke har fungeret. De har jo kørt en heldagsskole med et meget lignende forløb nu gennem nogle år, og har besluttet sig for at nedlægge det, simpelthen fordi det slet ikke levede op til de forventninger, de havde. Så det er så den ene ting. Den anden ting er, når vi ser på den erfaring, vi har nu allerede, så har skolerne jo kæmpe problemer med at få det integreret. Det er en meget, meget stor løsning, som vi presser ned over nogle lærere og nogle SFO'er og nogle fritidshjem, at de pludselig skal til at rokere på de her ting. Det giver mange flere logistiske og praktiske ting, end lige der kan løses på et skrivebord. Er det for stor en reform at føre ned over skolelærer og alle de her mennesker på en gang? Der er ikke nogen tvivl om, hvis man er også nødt til at selvransage og så videre. Der er ikke nogen tvivl om, at det er en stor reform. Altså det er det jo, og det er ambitionerne for reformen, når den endelig kommer til for alvor at virke, og de ambitioner, man har med det resultat, der kommer ud af den, de er jo også store. Og jeg synes også, at man kan sige, at vi burde have været bedre til at inddrage lærerne ordentligt i processen. Det synes jeg overhovedet ikke, der kan være nogen diskussioner, men i hvert fald ikke set med mine øjne. Men store ændringer af skolestrukturen, altså uanset hvornår det er foregået i løbet af historien, har jo altid medført store omvæltninger med sig. Og jeg tror heller ikke helt, jeg forstår det der argument med at sige, at det skal ikke være skolen, eller for den sags skyld politikerne, der bestemmer, hvornår børnene er fri. Men det er det jo. Altså det er jo politikere og skole osv., der bestemmer, hvornår, hvad er det, ligger der i skemaet, og hvornår er det, man har fri osv. Sådan er det jo allerede i dag, og vi har jo undervisningspligt, som det er også. Og jeg tror grundlæggende, at den samlede sum af elever, jeg medgiver, at der kan være et lille mindretal af elever, som i forvejen får så meget støtte og så meget hjælp derhjemme i forhold til lektielæsning, som er så ressourcestærke, for hvem at det er fuldstændig et unødvendigt tiltag. Men for den samlede masse af børn, som kommer til at få noget ud af det her, der tror jeg, at den samlede gevinst vil være større. Både i forhold til, at de får læst deres lektier ordentligt, at de får den hjælp og vejledning, de skal have igennem skoletiden, at de samtidig også har fritid til at dyrke fritidsaktiviteter, og at vi ikke får det udskilningsløb, som vi ellers har set i forbindelse med det tidspunkt, hvor at lektielæsningen sætter ind mellem de børn, der kommer fra forældre med længere uddannelsesbaggrund og de børn, der kommer fra ikke-boglige hjem. Ja. Kommentar til det? Ja, men det var lige præcis det ønske, man havde i Norge, og det var lige præcis det, der ikke skete. Så vi har et klokkeklart eksempel på, at det udskilningsløb desværre ikke blev stoppet. Så det er åbenbart i hvert fald ikke for Norges vedkommende, har det ikke været måden at gribe det an. Og derfor er jeg også meget mere tilhænger af, at det er frivilligt. Altså at det er et tilbud, fordi jeg har jo ikke noget imod, at der bliver hjælp til lektier, eller der bliver hjælp til fordybelse. Men jeg synes, at man skal have lov til at have det frie valg, om man vil tage det eller ej, så familierne selv kan bestemme, hvordan deres dag skal indrettes.
Nu skal vi ikke, hvad skal man sige, køre rundt i det der med folkeskolen i lang tid, men man siger jo i hvert fald, at et af de eneste grundstoffer, vi rigtig har, råstoffer, vi rigtig har i Danmark, det er know-how og veluddannet. Og der må det jo starte i folkeskolen i hvert fald. Og der er så forskellige, hvad skal man sige, muligheder eller holdninger til det. Men du har også et andet, der hedder styrke fritidslivet. Det skaber fællesskab, og fællesskab er vigtigt. Hvad ligger der bag ved det? Hvis vi nu ser på Københavns Kommune, så er der jo rigtig mange foreninger, som faktisk har det rigtig, rigtig hårdt. Og det starter med noget så elementært som de fysiske muligheder. Altså vi kan se for eksempel ishockeyklubben på Østerbro, der lever i en boblehal på en giftgrund, hvor hele skøjtemiljøet lider under det. Det er ikke de bedste betingelser for den fritidsinteresse. Man kan se på antallet af fodboldbaner, som jo er langt, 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 langt under det nationale gennemsnit. Og det siger sig selv, at vi er en stor by, så vi kan ikke bare placere fodboldbaner over det hele. Men til at starte med, så har de fysiske rammer, de er udfordrede. Vi kan også se på svømmeundervisning. Det er jo som, man skal jo sidde der om natten, når klokken bliver 24.00, og tjekke ind for at være heldig at få en plads til sit barn på et af de svømmehold, som svømmeklubberne udbyder. Det er den ene side. Den anden side er jo så, at med den her kommende, forhåbentlig ikke kommende, men i hvert fald diskuteret heldagsskole, så vil vi jo bare presse det her endnu længere. Vi ser allerede nu børn, som tidligere gik til aktiviteter, som stopper eller beder om senere tider. Og vi kan jo ikke få alle børn til at gå kl. 8-9 stykker om aftenen, men mange fritidsforeninger er blevet presset til at lægge deres tilbud med fritidsaktiviteter til senere og senere på dagen. Og det ender så med, at så er der nogen, der ikke kommer til det. Og lige præcis der er det jo her, at vi får rigtig gode sociale relationer og rigtig gode fællesskaber på tværs af alt muligt andet. Nå, men det der var tanken og håbet, også en af årsagerne til, at man har set repræsentanter for det københavnske børne- og unge fritidsliv ved at sige, at de oplever større tilslutning, det er jo, at det bliver integreret som en del af helhedsskolen og heldagsskolen, eller hvad vi nu vælger at kalde det i det her program her. Og det er jo det, der er håbet. Altså, jeg kan være helt enig i, at jeg ved, at Københavns Kommune gør, hvad man kan, og investerer det, man må, under de rammer, der nu er i at sikre ordentlige rammer for fritidslivet. Og en anden ting, der jo også, altså, hvor jeg bare kan tilslutte mig, at vi er nødt til at gøre det bedre, det er jo, at igennem mange, mange år, altså nu har regeringen jo lavet en reform her for kort tid siden, eller en revision af hele folkeoplysningsstøtten osv., som ikke går til hele den del af fritidslivet, som ikke handler om idræt, men jo et område, som jo virkelig blev op igennem nullerne, altså virkelig fik den store sparekniv alle steder i alle kommuner og fra staten af, også for den sags skyld. De fysiske rammer stillede man ikke længere rigtig til rådighed, og hvis man gjorde, så blev det kun i begrænset form. Aktivitetstilskuddene blev beskåret markant osv. Og der er vi simpelthen nødt til, altså jeg mener, det er jo en del også af demokratiets støbe, altså at vi som danskere og unge for den sags skyld også er aktive i folkeoplysende aktiviteter, aktive i foreninger, hvor man søger indflydelse og får indflydelse. Der er vi nødt til at gøre det bedre og stille bedre rammer til rådighed. Men hænger det her ikke sammen med i virkeligheden? Altså Københavns Kommune er jo en rig kommune på den måde. De har penge i kassen, men de må ikke bruge penge for regeringen, eller for staten i virkeligheden, fordi der ligger nogle ret klare rammer for, hvad de må og hvad de ikke må, både på service og på anlæg. Er det ikke muligt for at lukke op der i virkeligheden at sige, at Københavns Kommune må gerne bruge nogle flere penge, dem de selv har i kassen? Og altså for det første så er København jo en rig kommune, fordi København får tilført rigtig mange penge fra de øvrige kommuner. Men der har jo flere gange været stillet forslag om initiativer til at gøre det, hvor det ikke rigtig kommer igennem borgerrepræsentationen. Så viljen er der så heller ikke. Men jeg vil også sige noget af det første, Peter sagde med, at håbet er, at det netop bliver en integreret del af det. De stakkels skoler og de stakkels planlægger, hvad skal de gøre, fordi rammerne til det er der ikke. Og det vil være så stor en investering over så lang en periode, så det der med at sige, at nu skal det integreres ind til hvad? Altså det bliver opbevaring i klasselokaler og skolelokaler, hvor man ikke kan følge med den idé, der lå bag. Og det er jo også det, der er rigtig, rigtig kritisk ved det. Nå, men det er jo bare, altså jeg har jo ikke stået på noget tidspunkt, og det er jeg heller ikke at gøre blindt at forsvare
den måde, at det alle steder, og hvor svært det egentlig er. Der er jo ikke nogen tvivl om det. Jeg synes, det er helt tydeligt at se, at i alle kommuner har det været svært at implementere skolereformen. Og det er der jo en hel historik, som alle kender til, jo blandt andet også. Og de ting, hvor man jo reviderer, altså som enten hvad ikke fungerer i praksis, eller hvor det kan gøres bedre. Men den grundlæggende idé om, at vores børn går lidt længere tid i skole, for dels at lære lidt mere, for dels at have en anden type skoledag, som er mere tidsvarende og ikke bare er røv til bænkundervisning, og lære på nye måder, hvor der er flere rent faktisk får mulighed for at komme med, at man kan differentiere undervisningen i løbet af dagen. Det er jo noget, også borgerlige har råbt og skrevet om i mange år. Måske ikke nødvendigvis, at det så er på den her måde, det bliver gjort, men at man differentierer undervisningen og holdopdeler osv. Jeg tror grundlæggende på ideen, og så må man jo sørge for, at det bliver en politisk opgave, at ambitionerne bag skolereformen så rent faktisk også bliver indfriet. Og det er jo klart, at hvis det, altså, så man må jo tage en større revision af det, eller løbende følge med jo i virkeligheden. Jeg forstår på mange måder godt, at lærerne var tosset efter hele konflikten. Jeg forstår udmærket også godt den frustration, der er over ikke at kunne indfri umiddelbart nogle af de ambitioner, der er bag. Men jeg kan til gengæld nævne og se mange, mange skoler, hvor det er, at det indtil videre lader til at gå rigtig godt. Og der synes jeg bare, det er vigtigt at se på, hvad de erfaringer er, før det er, at vi skal til at slette alting fuldstændig og lave det helt om igen. Fordi det tror jeg vil medføre lige så meget kaos, hvis ikke endnu mere kaos, end det, man har oplevet indtil videre. Okay, vi skal lidt videre. Vi går lidt over til Peter her. Opgør med ulighed og flere jobs. Hvad ligger der bag det? Jamen altså, jo helt grundlæggende, jeg er meget, meget bange for, at hovedstaden her er begyndt at udvikle sig til en by, hvor vi bliver mere og mere opdelte. Vi kan se, at boligmarkedet, det tordner derudad. En ting er, at der er fare for, at vi skaber nye boligbobler og alt muligt andet, men jo også, at det bliver sværere og sværere og sværere for almindelige mennesker med ikke bare lave indkomster, men med helt almindelige gennemsnitsmiddelklasseindkomster, er råd til at bo i vores store by. Vi kan se, at vi mere og mere også bosætter os og placerer vores børn i den samme type skoler, hvor at de andre børns forældre ligner os selv. Vi bosætter os i kvarterer, hvor folk ligner os selv. Og vi kan se, der i det hele taget i forhold til vores indkomst, men i byens kvarter kan tegne mere og mere på et kort, hvad er det for en type, der bor der, hvad er det for en type, der bor der. Og det, der jo altid har været, synes jeg, med mine værdier i hvert fald, ideen med at have en by og et samfund i balance, det er jo, at vi blander os. Altså, at vi alle sammen møder folk med forskellige baggrunde, uanset om vi er rige eller fattige, om vi er høje eller lave, eller om vi er tykke eller tynde, om vi har lange uddannelser eller korte uddannelser. Og det skræmmer mig meget at opleve, at København bevæger sig i den forkerte retning i forhold til det. Og det er der nødt til at blive gjort noget ved. Det handler om boligpolitik, det handler om skolepolitik, det handler jo helt grundlæggende også om at føre en ordentlig socialpolitik, og så handler det også om en beskæftigelsespolitik, hvor vi gør mere aktivt for at få folk, der ikke er i arbejde fra Christiansborg af. Vi lever i en hovedstad, og den er rigtig, rigtig populær, og vi oplever i øjeblikket, at der er en kæmpe tilflytning til byen. Og det giver jo store, store udfordringer med at finde plads og boliger. Også både studerende og tilflyttere. Så til at starte med, så har vi et problem, eller i hvert fald en udfordring bare på boligmassen, hvordan skal man gøre plads til alle de her mennesker. Og jeg er helt på linje med Peter, når du siger, at det gælder om, at vi har et mangfoldigt lokalmiljø. At vi ligesom kan bruge hinanden og kan opleve forskellige facetter af livet. Og det er jo lige præcis tilbage til med skolen og foreningslivet. Foreningslivet er en af vores helt klassiske steder, hvor vi netop mødes på tværs af alt det der. Og hvor en fodbold er en fodbold, og et græsstrå er et græsstrå. Og det gør man ikke længere. Det gør man ikke længere, hvis den udvikling, som du antyder, der sker, fortsætter. Og derfor blandt andet er foreningslivet så vigtigt. Men selvfølgelig er jeg også enig i, at jobsituationen i København, ligesom at resten af landet, er et problem. Især fordi vi jo ser, at de jobs, der bliver skabt, primært går til ikke-danskere. Og den knude skal vi have løst. Vi går lidt videre her, fordi det er jo sådan meget sådan, den europæiske finans, skal du sagt.
Ja, det er lidt ud for... ja, men det har jeg været... Ja, men det er rigtigt, og det er jeg også en meget, meget stor tilhænger af. Det er bare en noget anden boldgade, end det, vi har diskuteret og så videre, men det er glimrende. Jamen, jeg er en meget stor tilhænger. Altså, jeg må jo sige, at jeg er jo, selvom jeg har været meget aktiv socialdemokrat siden år 2000, hvor jeg meldte mig ind for at støtte op om Nyrups muligheder for at blive genvalgt ved valget, der kom året efter, så er jeg jo også blevet, hvad skal man kalde sådan noget, ideologisk vækket oven på krisen. Jeg synes, jeg deler sådan set vurderingen, som Morten Østergaard og Helle Thorning og andre har været ude med at Danmark nu er på vej ud af krisen. Men det betyder jo ikke det samme som, at det ikke har været en meget, meget hård krise. Og det betyder heller ikke det samme som, at rigtig mange danskere ikke stadigvæk føler, at de er i krise. Der er alt for mange, der stadigvæk frygter for deres job. Der er rigtig mange, der stadig føler, at deres lønninger bliver trykket ned. Der er rigtig mange, der føler, at hele... deres tryghed, hvis de skal gå hen og blive arbejdsløse, er i fare, og de ved ikke, om de kan stole på, at det ikke bliver forringet yderligere. Det er der i hvert fald meget snak om hele tiden. Og så er der også en grundlæggende uretfærdighedsfølelse langt ind i befolkningen. Og når jeg er tilhænger af en europæisk finansskat, så er det jo selvfølgelig et element som et svar på nogle af de ting, men så er det jo også et element på at forsøge at kurere nogle af de sygdomme, som jeg synes, at finanskrisen viste. Nemlig, at man har en finanssektor, der har vokset sig alt for stor og fuldstændig ude af proportioner med, hvad det egentlig afspejler i realøkonomien. At vi er nødt til også for at skærme os selv mod lignende kriser, at få bugt med de folk, der spekulerer løs, handler frem og tilbage med de samme værdipapirer 50.000 gange på en dag. Og at vi samtidig også godt kunne bruge lidt mere bidrag fra den sektor, der kører os i sænk, til at få genoprettet ikke bare Danmarks, men også Europas økonomi. Og det kan vi gøre ved at indføre en marginalbeskatning på 0,01% på handel med en bestemt type værdipapir, som man ved, der bliver spekuleret i, og som er med til også at udsætte os alle sammen og hele økonomien for store, store risici. Derfor er jeg en stor tilhænger. Med hensyn til jeg vil sige, den europæiske finansskat, det vil jeg ikke gå ind i, fordi det ved jeg simpelthen for lidt til, og jeg synes, det ville være pinligt at stå her og prøve at sige noget, som jeg ikke kan kommentere. Men selvfølgelig kan vi godt diskutere hele den her finanskrise, og også den spekulation, der har været. Og den har ikke været køn. Jeg vil sige, at jeg kan ikke fordrage, når folk de snyder. Og det er sådan set ligegyldigt, på hvilket niveau det er. Om det så er på et spekulativt niveau på europæisk plan, det bryder mig ikke om. Om det så er en privatperson, der misbruger systemet, det bryder jeg mig ikke om. Og i begge tilfælde, så synes jeg, at samfundet er bedst tjent med, at vi får det fjernet. Og hvis din finansskat kan være, det er løsning på det, så lad os kigge på det. Men når du siger også, at folk de bliver mere og mere presset på lønningerne og på dagligdagens økonomi, så handler det jo også i høj grad om at gøre det nemmere og lempeligere i hverdagen. Fordi det er klart, at vi bliver nødt til at beholde en konkurrenceevne for, at vi ikke bare mister flere arbejdspladser eller går glip af den vækst, vi har. Og det kunne vi jo gøre blandt andet ved at se på skatten, så folk får flere penge ud af det, de laver. Eller vi kunne gøre det ved at se på selskabsskatten, så vi kunne blive mere konkurrencedygtige over for de andre lande. Eller vi kunne gøre det ved at se på en hel masse afgifter, som gør det billigere for danskerne at have det liv, som de gerne vil have. Jamen, jeg tror grundlæggende... For det første vil jeg sige, at jeg synes, det er, jeg har egentlig altid været af den grundlæggende opfattelse også, at det var en sådan en konservativ kerneværdi, at på en eller anden måde nøjsomhed og rettidig omhu og så videre. Ikke? Og det synes jeg i virkeligheden, det er det, jeg vil rose Helle for, hun giver udtryk for. Det er bare ikke altid det, man hører, når man diskuterer samme spørgsmål med partifæller, og det kan jo være, fordi de er rundet af noget andet, om det er sådan noget CEPOS universiteter, eller om det er alt muligt andet. Men det vil jeg bare kvittere for, det synes jeg er forfriskende, fordi at det er noget, jeg selv altid har opfattet som en meget sådan konservativ kerneværdi, nemlig også at gå op mod spekulation og snyderi, og folk, der udsætter sig alle sammen for usikkerhed og fare, som vi så op til finanskrisen. På mange forskellige niveauer, enig. Jeg deler fuldstændig ambitionen om, at vi skal styrke Danmarks konkurrenceevne. Altså for det første er den jo ikke så dårlig, som det er, folk render rundt og påstår. Vi bliver af både Verdensbanken og store økonomiske tidsskrifter vurderet til at være et af de bedste lande at drive virksomhed i.
Jeg tror, at det vil være en forkert prioritering at lempe selskabsskatten yderligere. Den her regering har lempet selskabsskatten med 4 milliarder kroner. Jobprovenyet ud af det var ganske, ganske beskedent. Jeg tror i virkeligheden, det vil være meget bedre at gøre noget for at incitere til og sørge for, at mange af Danmarks virksomheder, som lige nu har det største opsparingsoverskud, hvad vi måske nærmest nogensinde har set, fordi de ikke investerer. De investerer ikke i deres eget produktionsapparat, de investerer ikke i at skabe noget nyt og i at udvide osv., enten fordi, at de vurderer, at det er mere sikkert at lade være, eller fordi, at der ikke er rammerne, der tillader. Det kunne jeg godt tænke mig at gøre noget ved, og det tror jeg ikke, at skatten er et svar på. Jeg tror mere, det handler om, at vi skal gøre noget for at stimulere den indlandske efterspørgsel, så der er nogen til at aftage de varer, som de lige nu vurderer, at de ikke kan sælge. Og en af måderne at gøre det på, det er jo, at folk har flere penge til forbrug. Men og det er mere skatterne. Tiden er gået, men lige inden vi slutter, så synes jeg lige, at I skal være særligt lov at sige to vigtige ting, der skal tages fat på efter valget. Vil du starte? Det vil jeg gerne. Jamen, vi er tilbage til starten. Jeg synes jo, at vi skal gøre det nemmere at være familie, og det er, hvad det angår. Det er både, hvad angår skolen, god folkeskole, hvor der er tid til at være familie ved siden af. Det er en økonomi, som så folk kan sove trygt og roligt om natten, uden stigende boligskatter, grundskyld osv., og så er det at være sikret et arbejde. Og Peter? Det jeg skal gøre det ganske kort, og det er også to relativt lokale ting. Jeg vil gerne sørge for, at vi bliver et land og en by i balance. Jeg vil gerne sørge for, at der kommer flere bedre og billigere boliger. Det er i høj grad en opgave for Christiansborg at sikre det. Og det andet er, at jeg vil rigtig gerne, det er jo et af de store slagsmål, der kører lige nu her i hovedstaden, nemlig et opgør med Ryanairs metoder. Det er jo ikke, handler jo ikke kun om et slagsmål ude i lufthavnen eller om et enkelt flyselskab. Det er jo bare toppen af isbjerget af et grundlæggende problem, der er på det danske arbejdsmarked med, at der er nogen, der mener, at de kan trykke løn og arbejdsvilkår ned. Og der er forbrugere, lønmodtagere og politikere nødt til at stå sammen i det slagsmål, fordi det, der er på spil, det er vores grundlæggende samfundsmodel. Tiden er gået. Ikke mere folketingsvalgkamp den her omgang, men bare rolig. Der er masser af folketingsvalgkamp på Kanal Hovedstaden hver dag frem til valgdagen. Tak til Helle Bonnesen, folketingskandidat for Konservativ, og Peter Hummelgaard Thomsen, folketingskandidat for Socialdemokraterne, begge opstillet i Københavns Storkreds. Og til seerne, husk at gå ind og stemme. Stemmer du, er du med til at betale? At bestemme selvfølgelig. Stemmer du ikke, er det de andre, der bestemmer. Tak for nu, og på gensyn på Kanal Hovedstaden.